Velkommen til denne video, og det er Benjamin. Vi er så heldige at se Benjamins første video. Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der er sammen med min lillebror, der står om bag ved kameraet lige nu. I dag der har vi nogle chilier. Det her det er en helt anderledes video. Vi er inde i huset, og vi vil give en rundvisning. Det er jo første pancake, så derfor er den dårlig. Hvad siger du? We rented a whole pool, and we're gonna try it out. Hvad vi skal spise i dag?